Hvad så? Ja, skal du i bad? Skal du i bad? Det bliver fint. Det bliver fint. Nå, men først lidt shampoo op i en skål. Så bliver det meget lettere at fordele. Og så bliver det blandet med lidt vand. Ikke alt for varmt. Og så bruger vi en svamp til at fordele det med. Sådan der, og så krutter du ned i badet. Og så egentlig bare begynde at sætte det ind. Sådan der, og det gør vi faktisk også på de store. Det er fuldstændig det samme. Dygtig piger. Dygtig piger. Hvor er du fin. Hvor er du fin. Ja, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Ja, hvor er du dygtig. Her er så snødskaftet. Ja, snødskaftet, det er ikke så sjovt. Nej, det er ikke så sjovt. Det er ikke så sjovt. Nej, det er ikke så sjovt. Så. Så musepige. Så musepige. Dygtig pige. Dygtig pige. Ja. Sådan, og man kan se, det er faktisk ikke særlig meget shampoo, man bruger. Når man gør det på den her måde. Sådan, ja, du er dygtig. Ja, du er så fin. Ja, du er fin. Ja, men det må vande op, det må vande op. Jeg ser Frida. Jeg ser Frida. Ja, er det Frida, der står der? Ja, Frida tænker, hvad sker der? Ja, bare Frida. Ja, Frida. Ja, Frida. Ja, Frida skulle lige ned og se, hvad du laver. Ja, Frida skulle lige ned og se, hvad sker der. Så, det var godt. Ja, men du er snart færdig. Du er snart færdig. Du er færdig. Ja, det var godt. Det var godt. Det var godt, Pia. Hvor er du dygtig. Så. Sådan, kom. Ja, så. Ja. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Hvor er du henne? Hov, der var du jo. Der var du jo. Hej. Hvor er du fin. Så sidder du bare her hos mor. Så sidder du bare her hos mor. Ja, her kan hun godt sidde 10 minutter i kvarter. Lige at tørre lidt, inden hun bliver tørret. Nede i bloweren. Ja, du er så fin. Du er så fin. Ja, det var dejligt at komme i bad, ikke? Var det dejligt at komme i bad? Hvor er du fin. Det skal du, Josefine. Det skal man. Det skal man. Ja, du bliver sur. Ja, du bliver lidt sur. Men det kan du lige så godt vende dig til. Det kan du lige så godt vende dig til. Ja. Først er jeg opad. Først er opad. Det gør det. Og det er vigtigt, at de bliver helt tørre inde i bunden. Og så det lille rappenskralle. Ja, du er en lille rappenskralle. Ja, du er en lille rappenskralle. Hvor er det fint. Hvor er du dygtig. Dygtig, Pia.
du kan godt blive lidt sur. Du kan godt blive lidt sur. Stop. Dygtig. Dygtig pige. Kom. Ja. Nu gider du ikke mere. Det er fint. Du er dygtig. Sådan, det var fint, for du var dygtig. Ah, hvor er du god. Dygtig. Ej, hvor er du god. Dygtig. Hvor er du dygtig. Lige huske at fjerne det, der sidder i øjnene. Nu har vi ikke det rigtigt. Med den lille kam. Ja, dygtig pige. Så kan jeg da klar. Det var fint. Og her ligger Arnold, så bliver gjort klar. Og han har lært det der med at ligge på siden. Ikke bedst, dreng? Men du er dygtig. Dygtig, dreng.